Viva Canela! Pakke. Why are you dirty? Sådan. Stay. Værsgo, Liffa. Er du klar? Dygtig. Liffa. Dygtig. Sæt. Vi sidder med. Foran. Sæt. Dygtig pige. Ja, Liffa, kom. Kom med den. Kom med den. Det var godt, tak. Dygtig pige. Det var godt. Dygtig pige. Det var godt. Sæt. Sæt. Liva, kom, spring. Dygtig. Det var godt.